Hej. Vi skal nu lære akkorderne til Radioactive, og vi skal kun bruge to fingre ad gang. Og vi skal starte på den, der hedder H og D. Den første, vi tager. Og så skal vi flytte tommelfingeren et skridt til venstre. Det er den anden akkord. Og så skal vi tage pegefingeren herop på den der. Og behold tommelfingeren der. Og så skal vi rykke det hele til sidst. Tilbage til den, vi startede på. Og så helt op på et E, hedder det. Den der. Så vi starter her. Rykker tommelfingeren en plads. Så rykker vi pegefingeren op en halv. Og så rykker vi det hele. Herfra hertil. Prøv nogle gange. Tager vi lige og sætter et tempo på, så det passer. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Prøv at øve det nogle gange og spole tilbage i videoen, hvis du er i tvivl om, hvad for nogle toner du skal tage. Og så tager vi lige det helt rigtige tempo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Slut. Den fortsætter bare hele sangen.